Han voksede op i et kollektiv i kreative omgivelser med musikalske forældre. Han debuterede som trompetist allerede som 4-årig, og som teenager var han bassist i punkbandet Lost Kids. Senere blev punken skiftet ud med børnehits, og i dag har han både bookingfirma og pladeselskab. Derudover er han far til 5. Og McPeck, velkommen i studiet. Tak skal du have. Du er primært kendt for at underholde de yngste, blandt andet med Abe-showet. Hvorfor er børn dit foretrukne publikum? Jamen, det ved jeg heller ikke, om de er. Det er det i hvert fald blevet. Jeg spillede jo i mange år for voksne, og så da jeg selv fik børn, så var det måske en naturlig vej. Altså, jeg fandt ud af, i hvert fald da mine tvillinger, de var en 2,5-3 år, der fandt jeg ud af, hvor sjovt det var at fortælle dem løgnehistorier og synge sange og pjat med dem og lege med dem. Og så kom tilfældigvis tilbud om at medvirke på dengang var det ikke en CD, men der var det meningen, at vi bare skulle indspille nogle klassiske gamle børnesange i nye versioner til Danmarks Radio. Ja. Som de kunne bruge, i stedet for, det altid var Fusi og et børnekor eller noget af den stil. Så synes jeg, det var da sjovt at prøve at lave. Så lavede jeg Abe og Lille Fræk Frederik. Ja, jeg har faktisk et lille lydklip, jeg meget gerne vil spille for dig. Det stammer fra en børnebog fra 1975, og det er faktisk også forfatteren selv, der læser op for os. Lille Ivan dog, sagde de store drenger. Grinede til hinanden. Lad os nu bare se dine muskler alligevel. Og så trak de Ivans ærmer op og kiggede på hans tynde hvide arme. Nej, sagde de, når de havde kigget lidt på hans arme. Nej, du har ret, Betty Ivan. Dine muskler er i hvert fald ikke større end fugleklatter. Og så grinede de igen og gav ham buksevand. Sådan bare for sjov. Hvad var det, vi hørte her? Ja, det var Gummi-Tarzan. En fantastisk bog af Ole Lund Kirkegaard, og han har jo skrevet utrolig mange fantastiske bøger, som jeg har læst. Hvad har de betydet for dig, de bøger? Ja, de har betydet rigtig meget for mig. Altså, jeg har læst dem alle sammen for alle mine børn, som godnathistorier. Jamen altså, jeg synes bare, det er et fantastisk godt univers, og jeg kan rigtig godt lide den måde sproget og den der gammeldags, eller de der små landsbystemninger, der er, og de børn der ligesom faktisk får lov at løbe rundt og klare sig selv. Det minder mig lidt om, da jeg selv boede i store kollektiv i Tovstrup Mark i 70'erne. Ja. Fordi der var vi også meget overladt til os selv og til, hvad vi kunne finde på at lave derude, fordi de voksne, de var i gang med at realisere sig og bygge og ryge has. Jamen, du voksede op i et kollektiv, som du siger, med en hel masse fælles aktiviteter. Og der var jo for eksempel også fælles spisning. Det var der. Og jeg har faktisk taget en lille gave med til dig. Okay. Som jeg lige er fat i her. Værsgo. Ej, grahamsmel. Ja. Det er jo sådan noget, man skal tvinge sig til at kunne lide i dag, for man også kan leve lidt sundt. Dengang, der knækkede vi tænder på, hvad hedder han ham der? Hvad fanden var der nede? Ejler, tror jeg, eller sådan noget. Han lavede grahamsbrød, der var meget, meget hårdt. Vi drømte faktisk meget ofte om at komme hjem til vores venner og få et stykke hvidt brød med syltetøj på. For ellers var det kun grahamsbrød og sådan nogle grovvalsede havregryn. Og juleaften fik vi risengrød af brune ris. Det var ikke sjovt. Det var noget med, at I havde en ven, som kun måtte have én ven med hjem. Så der var lidt rift om ham, fordi han havde altid syltetøjsmadder derhjemme, havde han ikke? Jo, altså... han... Jeg kan ikke rigtig huske den historie, men det var sikkert... var det Arne, han hed? Eller hvem var det? Nej, det kan jeg ikke lige huske. Den. Hvad er det for en historie? Det var en, vi har hørt. Nå, okay.
Han måtte kun Peter have en Gren ven. Larsen. Nå, Peter Gren Larsen, ja. Men han boede jo også ude i Tovstrup. Og vi var begge to altså, rigtig trætte af Grahams mel og brune ris. Og vi lavede fotobøger, og der handlede om Tovstrup Mark, hvor forfærdeligt det var at bo der, og vi lavede smalfilm, og vi var... Men altså, i bund og grund, så er det måske også det, der har gjort, at både mig og Peter, efter vi er blevet voksne og sådan noget, vi har et mærkeligt forhold til... Når vi skal spise slik, så spiser vi alt for meget, og altså... Ja, I fik lov til at få slik en enkelt gang om ugen. Ja, der var en slikbutik. Den brød vi også ind i, når den ikke havde åbent nogle gange. Det var en af de store drenge, der stod for den slikbutik. Jamen, hvordan har det så været med dine egne børn? Hvor tit har de fået lov til at få slik? Jamen altså, man prøver jo på samme måde at sige, at vi får slik om fredagen eller om lørdagen, men jeg vil sige, at jeg er ikke så striks. Fordi nogle gange, så har man lyst til slik og har brug for slik måske. Og så skal de også have lov, og hvis man skal hygge sig. Men altså, jeg synes bare, når det er så, altså ligesom ude på Tovstrup Mark, hvor det var så meget, at man ikke havde noget alternativ, så blev det også meget værre, og man blev meget mere vild for at få slik. Og altså, jeg tror, jeg vil hellere opdrage mine børn til, at de måske har et mere naturligt forhold til det, så gider de jo heller ikke spise slik hele tiden. Nej. Men altså, du kommer jo fra en meget musikalsk familie, og I spiller sammen på kryds og tværs af 3 generationer. Mm. Den mest fremtrædende kombination, det er jo så McPeck og søn, som du har sammen med din 21-årige søn, Emil. Ja. Hvem bestemmer i det partnerskab? Det gør... Altså rent musikalsk, der bestemmer Emil nok, fordi han er den bedste musiker af mig og Emil. Jeg ved ikke, hvor han har fået det fra, men han er bare pludselig blevet... Han er jo blevet en sindssygt god guitarist og går på konservatoriet og sådan noget, og jeg kan hverken læse noder eller lytte et nummer af nærmest. Altså, så han bestemmer nok mest musikalsk, men det er jo mig, der bestemmer. Det er jo mig, der laver jobsen, og det er jo mig, der bestemmer, hvordan showet skal være. Vi har faktisk spurgt Emil om, hvordan det er at spille med far. Ja. Her er, hvad han siger. Altså, han er jo en skidefed entertainer og ting og sager, og også altså, dygtig til at spille på trompet og sådan noget. I virkeligheden er synger fedt og sådan noget. Men han har et eller andet med, han gider ikke til at bruge tid på at lære nye ting. Og når vi kun er 2, og vi begge to spiller guitar, når vi er ude der med Mick og søn, og Mick, han har altså ikke de største færdigheder på guitar, så nogle gange, så kan jeg godt være lidt efter med at sige, det skal jeg så lære at spille det, Mick, det holder simpelthen ikke. Ja, men han har jo fuldstændig ret. Jeg ved ikke, om det er dovenskab. Nogle gange er det fordi, at nu har jeg spillet de der børnesange, som vi spiller. Nu har vi heldigvis taget nogle nye på, men jeg har spillet mange af de sange, alt for mange gange, så at stå og øve dem, det kan jeg ikke. Men jeg kunne jo øve mig i at spille lidt bedre guitar, det har han ret i. Hvordan er det så at se, at nu er ens børn blevet voksne og bedre end en selv? Det er fedt. Altså, jeg er super stolt af alle mine børn, fordi at de kan hver deres ting, og de er bare gode til det, og det, de går op i, det fuldfører de. Og altså, nu Emil kom ind på konservatoriet som 18-årig, fordi han søgte ind for sjov, ikke? Og min søn er lige den anden, hans tvillingebror, Mathias, han er lige kommet ind på designskolen, og jamen altså, det er da bare dejligt at se, at det kører godt for dem. Så ved man har givet dem et eller andet. Ja, selvfølgelig. Og så skal du også til at være far igen nu her? Ja, det skal jeg. Mig og min kæreste, vi er blevet enige om, at nu har vi jo 5 børn til sammen, så vi skulle også have et rigtigt barn sammen. Ja. Så om en lille måned, så kommer der en familiefølelse. Ja. Men det var rigtig, rigtig hyggeligt at tale med dig. Og jeg vil ikke opholde dig længere. Jeg er gået fra, at du skal mig bage nogle boller. Ja, jeg skal hjem og give dem Grahams mel her, de små. Tak fordi du kom.